god aften, eller godmorgen, eller hvornår der I ser den her. Det har været en hektisk dag. Jeg starter med at stå op klokken 5 om morgenen. Tager et bad. Og skynder mig. Og simpelthen at køre. Jeg kunne simpelthen ikke falde i søvn i går. I går nat. Det var simpelthen bare spænding. Nervøsitet. Alt. Jeg kunne simpelthen ikke sove. Det kan være, at jeg lige skulle tage skoene af. Nu er jeg. Jeg har stadigvæk noget nede i bilen, og jeg gider ikke hente det nu, for jeg er monstertræt. Jeg har lige booket ind på hotellet for 20 minutter siden. Og klokken er 18:32. Og som I så kan gætte jer til, så kørte jeg 5:30 deromkring. 5:40. Så jeg har været lang tid undervejs. Og grunden til at jeg har været lang tid undervejs, det er simpelthen fordi jeg tænkte, jeg vil nødt at besøge en YouTuber nede i Pennsylvania. Så jeg har kørt 6 timer. 12 road og hele motorjobben, jeg kørte bare. Og det gik også fint til at starte med. Så begynder jeg sådan set at være løbet lidt tør for benzin. Jeg tænker bare, fuck mand, hvad gør jeg nu? Og jeg ser ikke rigtig nogen exit, hvor der her kører ind til den tankstation, som man plejer at se, når man kører på motorvejen herover. Men den her gang, bare derude af, så tænker jeg bare, ej, nu må jeg kraftedeme hellere se at komme af. Jeg må hellere se, om jeg kan finde en tankstation. Okay, fandt en tankstation. På igen, og så afsted. Så kommer man endelig ned til YouTuberen, der har startet sin egen virksomhed. Gamers Heaven nede i Pennsylvania. Tror jeg, han er åben? Nej. Jeg var der klokken 2. Og han åbner klokken 4. De 2 timer, dem gad jeg sgu ikke vinde på. Så jeg pakkede sammen igen, eller satte mig ind i bilen igen og tog snuden hen mod Newark, mit hotel. Men igen, så var bilen ved at være tom, så jeg tænkte, jeg måske nok have fyldt den op, det passer med de antal kilometer, og så er tanken der, hvor jeg var, som jeg har fået den. Men jeg gik kraftigt kørt rundt i 1,5 time for at finde en tankstation. Fordi der er jo noget med, at bestemte tankstationer, de vil gerne have, at du går indenfor og betaler, når det er et udlandsk kort. Så jeg har nogle enkle. CityGo kan jeg bruge, fordi jeg har et Giant Eagle kort, jeg kan scanne, så kan de godt bruge det hele. Plus jeg har fundet ud af med Speedy, hedder tankstationen, at jeg kan vende kortet om, så chippen vender den forkerte vej. Det virker også. Det brugte jeg så 1,5 time på. Plus jeg så skulle bruge 2 timer på at kredse hele vejen op til Newark. Og jeg gad ikke bruge 12 road, så det var eddermame op og ned og bakker og alt muligt. Jeg kom eddermame også nogle omveje. Mærkelig GPS. Så siger den lige pludselig, vil du acceptere den her vej, den er 10 minutter hurtigere. 10 minutter hurtigere. Fair nok, det er i orden. Ja tak. Jeg kom på sightseeing. Jeg kom ikke hurtigere frem, jeg kom på sightseeing. Men det var også fint. Sightseeing, det er fint. Og jeg er bare træt lige nu. Jeg skal i bad efter den her vlog. Jeg har sådan set regnet med, at jeg lige skulle have været i bad inden, men det bliver sådan nu. Det endte med, nu snakker vi kraftigt om at snebolde i fjernsyn. Jeg kørte også i snevejr i dag.
Så det var sgu hyggeligt nok. Hvor kom jeg fra? Min hjerne fungerer ikke mere. Jeg har hovedpine. Jeg har haft hovedpine hele dagen. Jeg tror det er fordi jeg kun har fået 3 timers søvn max. Så jeg er træt. Jeg lægger mig også til at sove nu, hvor selvom klokken kun er 6:30. Altså, I bad med mig, og så sove. Men da jeg så endelig har kørt alle de der småveje, og endelig kom på motorvejen, og det var bare blevet mørkt. Så får man en besked fra mor. Nå, jamen så får du da oplevet Newark i myldretid. Ja. Og bælragende mørke. Men jeg er kommet på hotellet. Bilen er helt, jeg er helt. Sådan der. Men det er en anden historie. Altså som I nok kan se, king size bed. Og det er altså min hall. Min lille stue. Et lille tekøkken. Og det er altså en af grundene til at jeg valgte det her hotel. Godt være at jeg skal betale 12 kroner i parkering eller sådan noget. Eller $12 i parkering. Om dagen. Men jeg afleverer bilen i morgen. Så $12, fair nok. Nu skal jeg... Nej, det gør jeg sgu i morgen. Efter jeg har afleveret bilen. Jeg skal pakke min taske op, fordi jeg skal finde ud af, hvordan fanden jeg gør. Jeg er lidt nervøs for, om jeg kan have min rygsæk og en lille carry-on med. Eller om jeg skal smide min rygsæk som bagage. Og så pakke den tungt. Og så have det, som er lidt skrøbeligt i min carry-on, og så smide det ind i kabinen. Plus jeg så også tænkt mig at opgradere. Men indtil videre. Man kan godt se, at jeg er træt på. Jeg går ud og vil også godt sove, jeg kunne. For satan, mand, jeg er træt. Pak kufferen op i morgen. Og eventuelt lige tage en tur i poolen. Spabad. Skulle lige skrue under på et eller andet dernede, som jeg ikke lige helt ved. Men det kan jeg så lige læse om i morgen. Lige nu der skal jeg bare i bad og i seng. Men apropos huset. Jeg skulle betale $450 i depot, så jeg fik kun 400 tilbage. Og det begrundede de med, at det var en svinesti. Og det vidste jo godt, at det ikke var mig, der svinede til. Men da jeg ankom til huset, der var det hele et svinesti. Så det er jo ikke fordi det blev værre. I mine øjne er det faktisk blevet en lille smule bedre. Men ja, de gik rundt i huset, og Fabian, manden af det hele, kunne lugte, at det blev røget weed, hash, pot, whatever. Og så kommer han der, hvem ryger weed? Og så må jeg så sige, det er Romeo. Og ganske rigtigt, hele hans værelse stank af weed. Og det er så dumt, at han gør det 2 timer før de skal ankomme. Godt være, at de er en times forsinket, men 3 timer det er sgu ikke nok til at få den skide stank ud af værelset. Så... Og plus, de havde lige tænkt sig at holde en fest i aften. Spørgsmålet er, om de så har gjort det. Det ved jeg ikke, men... Lige nu, så tror jeg, at han er lidt sur på mig. Men han kan sgu da også bare lade være med at være så ligeglad med alting. Ovnen gik i stykker for eksempel. Håndtaget faldt af, hvor der sidder 2 skruer og holder fast på håndtaget. Nå, ja, det gider han slet ikke bruge med det, så går han videre. Hvad med at finde ud af at lave det? Eventuelt spørge om hjælp til at få det lavet.
I stedet for bare at få tapet lågen fast, så den ikke falder ned. Jamen han er så pisselig glad med alting. Ja. Nå. Men jeg vil afslutte bloggen herfra. I morgen er sådan set min sidste dag. Min sidste hele dag i USA. Jeg var faktisk glad, da, når man bare kunne se flyene deroppe i luften, så tænkte jeg bare, ja, det er snart mig. Det er snart mig. Jeg trænger til at komme hjem. Det har været en fin tur. Det har været en oplevelse. Det har været en oplevelse for livet. Lad os bare putte det den vej. Hvis der er noget, jeg skal fortryde, så er det nok, at jeg ikke har sagt fra starten af, at jeg vil have en anden roommate end Romeo. Det fik jeg at vide af Cheryl i forgårs, eller også var det i går. At jamen det kunne jeg bare have sagt, så kunne jeg have fået. Det er jo godt nok, at det var en lille smule dyre, men jeg kunne have fået mit eget, helt eget rum. Jeg skulle også gjort. Så har jeg også sluppet for Fabian og Melissa. Jeg vil i hvert fald ikke anbefale den. Så. Yes, men jeg vil afslutte den her. Gå i bad, gå i seng, og ellers bare slappe af. Jeg tror, jeg bliver kappet. Lyder det ikke godt? Det synes jeg. Like og subscribe. Vi ses.